Danmarks bedste studieby, så det er sindssygt godt gået. Jeg ved godt, at der er meget fint ting, når man er studerende, ikke mindst i Aarhus. Og derfor er det også godt, at vi kan måske tage en halv fridag i dag. Måske har en enkelt lærer taget en hel fridag. Og en enkelt lærer også måske lige skal bruge lidt tid på at komme helt op i omrækning af morgen. Men i dag der går vi fest, og der fejrer vi studielivet i byen. Og det samme holder fællesskab, som Lars Marksen, det her er bedst at lave. Der er nogle kødvige parter, der er lidt har gjort os ud af at sætte en god varme op. Og i dag lige på det, skal vi have penge for mig. Det fællesskab, der skal være i Aarhus, det handler også om at skabe oplevelser for andre. Der bliver skabt nogle fantastiske oplevelser i dag. Jeg håber, at I vil passe godt på hinanden, passe godt på Universitetsparken. Og ikke mindst have